På den her virksomhed i Østjylland klipper chefen aviserne i stykker. Og hvorfor gør han nu det? Få svaret senere i udsendelsen. Det sidste halve års tid har vi læst og hørt om et ord igen og igen. Det begynder med F, og det er på 11 bogstaver. Finanskrise. I Østjylland har en virksomhedsejer nu fået nok af alt den snak om krise, så han tager nu utraditionelle metoder i brug for at holde humøret højt hos sine ansatte. Nå, er det dagens aviser? Få set lidt på den. Vi er på skiltevirksomheden Ole Nonby i Odder. Økonomisk kaoskost, den skal væk. De skal væk alle sammen. Europa mærket af økonomisk krise. Hver morgen begynder med, at direktøren og en assistent klipper dagens aviser i stykker. Fiona Bank på pengejagt, ikke? Børnefamilier er plaget af gæld, afskedelser, nedskæringer og aktiekurser, der falder og det hele. Og så på et tidspunkt, så siger jeg højt, jeg er imod finanskrisen. Alle artikler om finanskrise skal fjernes, inden aviserne når ud til medarbejderne. Alt for meget negativt, og derfor, det ligger vi lige heroppe i, og så gemmer vi det ind til fyraften. Og sige F-ordet er totalt forbudt. Så kan den godt blive mangfoldigt gjort. I stedet skal medarbejderne tænke positive tanker og glemme alt om finanskrise. Versus god, censureret udgave af dagens aviser. Jeg synes, det er et godt initiativ. Altså, som jeg siger, det er sandheden. Den bliver jo ikke mere sandhed af, at vi hører det hele tiden og læser det hele tiden. Og jo mere optimistisk vi er, jo nemmere bliver det for at få det til at køre igen, det er jeg da sikker på. Lars Nonby klipper ikke kun i aviser. Han er også gået i gang med at producere mærkater til sin protestbevægelse. Ja, det er nogle mærkater, som man kan bruge, hvor der står no til finanskrisen. Den kan man rekvirere inde på no til finanskrisen.dk. Nu håber han, at flere og flere danskere vil gå med i kampen mod den negative stemning. Men den kan jo sidde lige der. Så hvad nu, hvis jeg kom til dig og sagde, kan vi tale lidt om finanskrisen i dag? Så vil jeg sige, det må du ikke sige heroppe, og det er sidste advarsel, du får. Næste gang koster det en 5'er. Og når Lars Nonby har fri, fortsætter kampen på landevejen. Og hvis de ansatte så efter fyraften skulle få lyst til at læse artiklerne om finanskrisen, ja, så kan de hente dem i en kasse på direktørens kontor.